6, 7, 8, 9, 10. 10. 11. Ja, vi trækker ud. Nå. Kommer jeg gående? Ja, og vi kører. Et svensk A-kraftværk spreder radioaktivt materiale ind over den danske grænse. Hvad fanden gør vi? Det er for at vide, at øvelsesleder Per Grim, han ved noget om. Morgen. Tak. Per Grim. Det går. Det gule hus dernede. Det gule hus? Ja. Så lige derhen. Hvorhen? Der er han. Hej Per. Hej. Vi har været i gang siden tirsdag middag. Nå, okay. Og scenariet er en udslip fra et kernekraftværk, Ringhals i Sverige. Og svenskere, nordmænd og islænd, finner, tyskere, englænder, østrig og schweizer, de er kommet for at hjælpe os. Vi lægger simpelthen væsker ud, hvor der er radioaktivitet i, og så skal de ud og finde. Nå, gud. Jeg skulle sige, må man det? Ja, det må man godt. Det er relativt ufarligt. Vi ved jo, hvad vi gør. Så... Hvad arbejder hedder det millirem stadigvæk, eller hvad arbejder man i? Vi arbejder med noget, der hedder Sivert nu om dagen. En Sivert? Som lyder lidt ligesom om, at der er et utæt badebassin et sted, ikke? Og det er da vist en Sivert, den der, er det ikke? Øvelsen går ud på at finde det radioaktive, men er det ikke bare, undskyld, jeg spørger helt dumt, er det ikke bare at sætte en geigertæller til? Det kan du godt sige, det er ikke bare så simpelt. Så nemt er det heller ikke, fordi det er jo forskelligt, hvor kraftige de her nuklider de er, så det er ikke bare lige til at finde. Ham der, han kommer faktisk med noget af vores stråling. Jeg er bare chauffør. Okay. Hvordan har du det med at køre rundt med radioaktivt materiale? Det er ligesom at køre rundt med en papkasse. Høst du det? Er du ikke bange for, at du kommer til at køre i stykker med det der? Ja, ikke i forhold til nogle af de andre kasser, jeg kører rundt med. Jeg ved ikke, hvor I fundet. Det er jo det perfekte menneske, I har fundet der. Det skal så sige, at han kører med mildbrand om onsdagen og mund- om torsdagen. Good luck. I hope we all survive. Go out there and make it a safe country again. Ja, nu har vi fået tildelt område, vi også var ude i går, og nu skal vi så bare undersøge det noget mere. Okay. Der har så været nogle fine sutter til jer, så I ikke bliver forurenet. Og er det nok i virkeligheden, altså? Til det, vi tror, der er derinde, og forventer, der er derinde, så er det nok. Norske og svenske og schweiziske teams der, de er jo fandme klædt ud, som om, at de er med i den der film Outbreak. Det danske hold har lige sådan et par overtræksbukser med til... Der er ikke noget, der hedder farligt radioaktivt materiale. Der er noget, der hedder forkert påklædning. Ja, kom over og tag fat i det der. Ja, så tager vi det lige med hænderne, så kigger vi på det. Ja, jeg bliver sådan lidt bekymret for, at det der apparat, det larmer så meget. Ja, men det er ikke særlig slemt lige nu. Hele Europas beredskabsstyrelse var jo kommet. Schweiz havde en helikopter i luften, der fløj rundt i vildskab med måleudstyr. Det er jo egentlig utroligt, når man tænker på, hvor få sådan rent praktiske opgaver, vi kan løse i europæisk fællesskab. At man så virkelig kan få løst nogle problemer, når de er fiktive. Det synes jeg er imponerende. Hvor bredt et område dækker du, når du går frem? Jamen lige nu her, der dækker jeg sådan en kejleform ud. Okay. Så det er ikke ret meget. Ja. Så man skal helst gå faktisk i dit fodspor? Ja. Kejle der? Simpelthen. Så går vi lidt til siden igen. Står Carsten så inde i området? Måske. Måske. Ja, ærgerligt, Carsten, men der skal jo spares 20%. Det er jo ret snilt jo. Så gør vi det bare på den måde. Teamet, som jeg får lov til at gå med, sætter så en gul kejle, hver gang at apparatet ligesom bipper for 1 millisievert. Eller det, der svarer til en lille brandskid i en elevator. Umiddelbart vil I sige, at det er lidt stærkere stråling, end I havde regnet med, eller hvad? Vi har fået 1 mikrosievert, 3 mikrosievert, 10 mikrosievert. Er det der, hvor vi skal sætte kejle til? Okay. 6, 7, 8, 9, 10. 10. 11. Ja, vi trækker ud. Nå. Nej, er jeg selvlysende nu? Først, når det bliver mørkt. 11 mikrosievert i timen. Det er mindre, end hvis du får taget et røntgenbillede ved tandlægen. Nå, herregud.
Det der, hvor alt personale, de går ud af klinikken og stiller sig bag en jerndør. Nå, det der. Så er jeg mere rolig. Øvelsens resultat var lidt blandet. Der var ikke sådan udpræget fare for fødevareproduktionen i området. Til gengæld så mente man, at der var en frø, der havde siddet ved siden af Iridium 192. Og derfor regner man med næste år at lave en Godzilla-øvelse ved samme tid. Så bare lige så I er forberedt på, at der kommer til at ske noget næste år.